Simon og Benjamin mod Mads. Goalkeeper. Oj, det var overlækker. Kom igen. Oj. Goalkeeper. Det er Simon. Simon. Prøv at lægge den ind over. Oj, til Benja. Oj. Det her er vores skole. Den er meget større. Jeg kom til at få dig, men de så dig ikke så godt. Kom nu, målmand! Nogen, der hedder Smiley. Okay, nu skal I være en fodboldspiller. Ja, Robin. Okay, så Simons hold skal være Bayern München. Jeg står og være Smiley. Det er mig, der filmer. Han har sin egen kanal, der hedder Superliga. Intro3.dk. Og det er en ret god kanal. Jeg laver snart nogle trøjer og nogle fodboldsæt. Ui, der er en... Oj, jeg skal ud af mål. Den røg ind. Det var Maller. Skal vi lave den til den er færdig? Nej, vi laver den bare i lang tid. Kan du ikke lige stoppe videoen? Den røg ind. Eller kan vi ikke lave en ny video? Hvorfor? Det er deres første video. Og den skal du se ned. Husk at tjekke Supergamer. Det går ud. Husk at tjekke den ud. Husk at tjekke Mathias Nissens kanal ud. Og husk at tjekke selvfølgelig, Bayern München fan. Det er Roskilde. Husk at tjekke Robin Chance. Ja! Og Alexander Husum! Det her, det er altså de fjolle videoer. Tager det seriøst! Det her er fodboldfyrene. Der er en, der hedder Daniel. Han vil ikke være med. Hvad er det her? Michael, han har fået skadet sit ben. Vores net er gået i stykker på grund af Daniel. Oj! Han redder den. Ui! Flot forsvar. Og stop, hvor jeg er. Nu. Sæson 2. Der har været halvleg, og vi spiller i 10 minutter. Ja, i sidste halvleg. Og jeg er også så blevet skadet af Benjamin, fordi vi spillede kamp. Slagteri.
jeg er lige ved at falde ned. Og jeg filmer en screen på Mathis. Jeg falder ned. Lige på vej. Er jeg med på videoen? Nej. Jo, den første. Hvad er der galt med det? Hvorfor må du ikke være inde på YouTube? Og min far og mor, de kender heller ikke den kanal. Så det er også lidt meget. Men de har bare med på et lille